Hvad så du alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag, der skal vi altså lave noget rigtig, rigtig spændende, og vi har så fået Stamme med i studiet. Hvad så, mand? Så. Det vi skal lave i dag, det er simpelthen en trend, vi har set på TikTok. Vi vil lige hurtigt give et shout-out ud til de her drenge, der har lavet det. Det er faktisk nogen fra Danmark, der har fundet på det. Vi tænker altså bare, at vi gør præcis det samme, som de gør på TikTok. Det er I også pisse nervøs? Ja, det bliver nøjere det her. Det bliver nøjere det her. Det er altså drengene Mikkel og Gustav, som har lavet den her trend. De vælger altså en tilfældig story og skal prøve at efterligne den her story på Instagram. Og så skal de altså poste på deres egen profil. Det bliver super nøjere, fordi man kan både få et bikinibillede, man kan også få et stille roligt billede i sofaen. Det kan være alt. Men i hvert fald så er det altså det, vi skal i gang med nu. Det vil altså sige, at vi skal på Instagram og begynde at lægge de her stories op til den her video. Så hvis du gerne vil se lidt mere med bag kameraet, så kan du altså gå ind og følge os alle tre på Instagram. Vores navn, de står simpelthen lige her. Hvordan finder vi ud af, hvem der starter? Jamen, hvor mange stemmer får Stamme starter? Du scroller bare, okay. Du scroller bare igennem. Så siger jeg stop på et tidspunkt. Du siger stop, okay. Ja. Go. Og stop! Okay, den kan jeg godt lave. Okay. Det burde være okay, simpelthen. Du skal prøve at efterligne den så godt som muligt. Det tog vi sig. Ja, det gør vi. Yes. Du laver den. Det er fuldstændig random. Fuldstændig. Det kan vi ikke styre. Det er jo egentlig bare et selfie, hvor du kigger op. Det ligner meget godt. Det ser meget godt ud, ja. Op på story med det. Sagt. Sådan der, første story i hus. Jeg håber, det bliver meget værre for jer nu. Ja. Så er det simpelthen blevet min tur. Okay. Jeg siger stop. Okay, du kører. Stop. Der, i midten. Ja. Det glæder mig til at se dig. Jamen, det kan jeg godt lave. Jeg er inde og kigge efter sådan en bamsehat, fordi det var det, hun havde på, jo. Det kunne faktisk godt fungere, det. Det kunne faktisk godt fungere. Jo. Det skal holde til den rigtige vinkel. Ej, hvor kommer det til at se dårligt ud her. Åh, hvad ser du lækker ud, mand? Ja, bro. Det der, ikke også? Yes. Det er virkelig godt. Det er faktisk virkelig godt. Og I får lige en sammenligning her. Det er altså sådan her, resultatet ser ud. Den skal bare på story. Det er fucking mærkeligt, den skal op på story, det her jo. Det er sådan, at du vil poste normalt, jo. Ja, bro, jeg poster kun min fisk. Jeg har det også noget nu. Jeg kan mærke, at jeg skal stå i en eller anden fucking bikini eller nissekostyme eller noget nu, altså. For helvede. Kom med det. Klar? Stop, hvor var du? Ja, nej, du var der ved siden af. Det er den der. Ej, det kan jeg ikke lægge op. Skal jeg poste? Du skal lave reklæde. Det kommer kraftedeme ikke til at ske. Skal jeg poste et billede af mit undertøj? Ja. Er det det, jeg skal? Det er det, du skal. Alt street cred, jeg har bygget op i mit liv, det ryger nu. Fedt, det laver vi. Jeg gider ikke at stå og rode i din kæreste undertøj. Det gider da ikke. Kan du ikke gøre det, så går vi lige herud. Der er ikke andet at sige, følg os på Instagram. Det er super random, det her super mærkeligt. Så jeg glæder mig til at se reaktionerne på det. Jeg har ikke meget mere at sige til det. Jeg tror, den skal være at vente sådan lidt den her vej. Ja, det er ikke det pænt, jo. Det er en reklame, du skal til at lave noget. Nu følger jeg med, piger derude. Det er sådan her, man gør. Det er sgu meget godt, ikke? Ja. Vi ser, hvordan det ser ud. Nej, det ligner slet ikke. Det kan du ikke lægge op. Det ligger meget grebt. Altså, det ligner umiddelbart ikke lige undertøj. Hvad har du lige lagt op? Ja, lige lagt op. Afsted. Der er ikke så meget at gøre, vel? Altså. Nu er det op. Nu er det op. Vi har været rundt igennem. Er vi klar? Ja. Go. Stop! Okay. Er du så brug i det? Jeg er jo. Ej, det er fedt. Det er fedt. Okay, hvis du filmer, så skal jeg bruge dig. Okay. Det bliver sådan okay. Vi skal da have en top og nogle stramme bukser på. Ja, bare sådan en hvid strik og nogle stramme bukser. Alberte, vi låner alt dit tøj. Fuck, hvor er du klar, mand? Jeg tager billedet fra min telefon her, så ser vi, hvad det bliver. Let's go, dreng. Okay, er vi klar? Er det bare portræt? Okay, jeg prøver lige at gå lidt længere væk. Jeg står med en make-up over for ham, altså. Ja. Fuck, det er godt. Fuck, det er godt billede, ja. Der kommer lige en sammenligning op her. Det er så sådan her resultatet. Skal vi ikke lægge det her op? Det skal vi jo. Det skal du. Det er ked af, hør. Det er ked af. Ja. Men Oh, ja, er vi klar? Ja. Vi er klar. Jeg stopper dig. Stop! Du tager og ser smilende ind, det gør du. Please. Nå, Oscar, vi skal tage sådan et billede her sammen. Vi skal efterligne det der billede. De har faktisk to kjoler på, kan man sige. Hold nu kæft, det har de faktisk. Det har de jo faktisk. Ja. Vi skal bare passe på, at vi ikke ødelægger dem. Det har jeg lovet at være, at vi lige passer på. Ja, selvfølgelig. Ej, jeg synes, det skal lige med farverne. Så tager jeg en lysblå på. Ja. Tag den her hoodie på. Den der. Det er en lille fræk, sagde jeg. Den er fræk. Den er faktisk ikke dum. Jeg vil have den her. Please, jeg bærer jer. Ej, jeg bærer jer. Hvad fuck var det der? Ej, det kan jeg slet ikke være i. Jeg kan ikke være i det.
Prøv lige igen. Det der, det er for meget ydmygelse på en gang. Hvad fuck er det der? Det er det grimmeste billede, jeg nogensinde har taget i mit liv. Jeg er i chok. Jeg er i chok. Forfærdeligt det her. Det er forfærdeligt det her. Okay, vi står op. Læg det op. Læg det op, læg det op, læg det op. Det bliver det her. Det er altså også godt. Der kommer lige en sammenligning her. Ja, så kan I selv vurdere. Så kan I selv vurdere, hvor det er. Hvad er det, der skal lide? Det værste, jeg nogensinde kommer til at lægge op. Og du tager mig med, det er jo det værste. Så er det mig. Ja. Stop. Okay. Ej, bro, det er din ex. Jeg skal have nattøj på, jo. Meget tilfældigt. Rammer stamme med sex, mens vi sidder her. Vi har noget tøj, vi har noget tøj. Vi har fundet noget stribetøj. Det er godt nok ikke lige nattøj, men... Og helt helt samme farve, men det matcher bedst. Ja, det er stribet, det er stribet. Vi tager det på. Har I nogensinde overvejet den her teori, at den eneste grund til, at du ikke kan gå ind i et spejl, er fordi du står i vejen for dig selv? Det er svært at tage sådan nogle billeder her. Ja, det er ikke nemt, hva'? Det er jo super svært at tage de her billeder. Har hun stået og øvet sig på det her? Ej, hvor ser du godt ud, mand. Ja, ja, det er skidegodt, det der. Er det brang? Sådan. Fantastisk. Shit, hvor er det smukt. Altså, det er smukt. Del på din story. Postet! Okay, jeg håber, jeg får en lidt mere normal den her gang. Go, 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 go. Stop. Ej, hvor griner den? Har den et filter? Katten er. Nå, katten er. Fuck, jeg har slet ikke set, det var en kat. Okay. Det laver du. Lysrød cap. Ja, så skal jeg bruge et beige net. Den der, den kan du godt lide. Ja. Og en crossover bag. Ja. Stop for sand. Sådan. Det sygeste ved stammen, det er, at han kan fucking rocke alt. Nå, men lad os gøre det, mand. Okay, du er nødt til at gå ind alene, jo. Vi venter på det herude. Ja. Okay. Vi ses. Ah. Ja. Så er den der. Så er den der, sgu. Så ryger den altså på... Bum. Så ryger den på, sorry. Bum. Det var lige før, det var noget, jeg godt kunne finde på at poste og tage de der med. Med katten med. Gennem de der filter, jeg også prøver at bruge. Ja, det var ikke. For at se sammenligningen, så kommer der billederne altså lige op her, så I kan se. Det tror jeg faktisk, at det billede, vi har lykkes bedst med indtil videre. Jeg synes, det så godt ud. Og stop. Der. Ej, det var den til højre. Var det, det var den til højre. Hvad? Hold nu kæft. Det var den til højre. Bare fordi, det er Mia. Ja, det skal du lægge op til der. Nå, men jeg skal lave det her, okay? Ja. Er modellen klar? Gud, giv mig en halskæde. Nu kan vi sgu lige godt overleve. Hun har faktisk præcis det her tæppe liggende bag sig. Det... Op med det sidste. Det vi kan lige få lov til at sammenligne her. Jeg synes nu, det ligner meget godt. Vanvittigt. Bum. Der skal komme et eller andet godt nu. Lad lige køre. Og vi stopper. Stop. Ej, hvor sygt. Hvor sygt. Så skal jeg faktisk lave sådan en video her. Efter den er god. Giv mig lige nogle shots til det. Jeg kan ikke gøre det herude. Du ligner ikke. Fuldstændig. Fuldstændig. Sådan der. Nu har vi altså lige det, vi havde med jer til. Så for at prøve at efterligne den her story så godt som muligt. Ja, ja. Du har den her, bro. Det var sgu da meget godt. Ja. Hold kæft, den er god. Den er god. Du har attitude på, du ved. Fuldstændig. Ja, de kommer altså lige op ved siden af den her, så kan jeg se. Det synes jeg sgu ikke er dårligt. Nej, jeg synes det er okay. Jeg synes sgu det er godt lavet. Ja. Så... Men i hvert fald så kommer vi altså i mål med den her video her. Tusind tak fordi du har set med. Vi håber du synes det har været super sjovt. Det har vi i hvert fald. Og så kan du jo selv prøve at gøre det her, hvis du sidder og keder dig en eller anden dag. Det er faktisk super sjovt at lave med sine venner. Så I kan tjekke det ud, hvis I har lyst. Og måske lige skrive ned i kommentaren, hvis vi skal gøre det igen en anden gang. Stamp har altså også en ny kanal. Tusind tak for hjælpen. Tak fordi du gør det med. Tak fordi jeg måtte. Det var hyggeligt. Det var skide hyggeligt. Hop ned og tjek ud lige her nede i beskrivelsen. Og i hvert fald så må det rigtig godt. Vi ses i næste video. Vi ses. Hej.